Det er alarmcentralen. 영화는 긴급 신고센터에서 근무 중인 아스게르의 모습으로 시작됩니다. Er du på din hjemmeadresse, Nikolaj? Mågevej 26? Nej. Det er mørkt. Jeg kan ikke trække vejret. Hvis jeg kan se på kortet, du er Næstved med. 정말 여러 종류의 사람들에게 전화가 걸려오는 이곳. Ja, du har taget narkotika, er det korrekt? Har du skudt det, eller har du sniffet det? Send nu bare en fucking ambulance! 그는 어떤 사건으로 인해 현장 업무에서 배제되고 이쪽으로 배치되었는데요. Er det et dårligt tidspunkt? Ellers kan jeg ringe senere. Er du journalist? Jeg skriver en artikel om sagen, og den udkommer i morgen, og så vil jeg bare lige give dig muligheden. Der er ikke flere kommentarer, vel? 바로 그 사건과 관련해 내일 최종 재판이 있을 예정. 그 때문인지 그는 업무에 집중하지 못합니다. 참고로 제이크 질레날이 출연한 동명의 영화는 이 작품을 미국식으로 리메이크한 버전입니다. Det ringer, ikke? Helt ærligt, mand. Det er alarmcentralen. Taler jeg med Iben? 한편 이때 걸려온 이벤이라는 여성의 전화. Ja. Du skal ikke være bange. Har du drukket? Iben? Det vil jeg sige det. Ja, du skal sige det. Ja, jamen, Hvem er du sammen med? jamen det forstår jeg godt. Iben, ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. 뭔가 심상치 않음을 직감한 아스게르. Okay, godt. Bliv ved med det, Iben, og så stiller jeg spørgsmål, som du kan svare ja eller nej til. Okay? Personen, som du er sammen med, er det en, du kender? Har han et våben? Det ved jeg ikke. Iben, det lyder som om, du sidder i en bil. Kan det passe? Ja. Er du blevet bortført? Ja. 지금 어딘가로 끌려가고 있는 정말 위급한 상황. Og I kører? Lad som om, du taler til dit barn. Ikke? Som om jeg var dit barn. 아스게르는 최대한 진정시키고 침착하게 대응합니다. Ja. Du skal lægge på nu. Nå, Hey, Iben, jeg stiller lige om. det er ikke så godt, skat. Iben, det bliver jeg nødt til. Det er godt, ikke? Lad som om, du trøster dit barn, okay? Du skal ikke være ked af det. Jeg er tilbage lige om lidt. Vagtcentralen Nordsjælland. Ja, jeg skal 112 Øst. Jeg har en kidnappet kvinde. 서둘러 순찰차를 보내는 아스게르. Okay, så send den i nordgående retning. Nu skal du høre, der er en politibil på vej. Når den passerer, så skal du give et signal, og så standser den jeres bil, okay? Iben, lad som om, du taler til dit barn. Kom nu, Iben. Gå i seng nu. Godt. 오직 단서는 수학이 건너 들려오는 소리뿐. 그는 오로지 청각에 모든 신경을 집중합니다. Nu nævner jeg nogle farver, som bilen kunne have, og lige snart jeg rammer rigtigt, så siger du, det er fint. Blå, sort, hvid. Varmer. Så godt, skat. Iben. Iben. Det er Asger. Er din vogn på motorvejen? Ja. Men, Kan du ikke sætte mig sammen med din vogn? Ja, værsgo. Tak. Det er Asger 112 Øst. Ja, hej. Knap 140, men hvordan ved vi, at Det er en hvid varevogn. Ja, okay. Jo, for fanden. Der kører en varebil længere frem. Hvad farve? Er den hvid? Ja. Hold mig på linje. Forkert bil. Ikke nogen kvinde. Hvid. Sølv, det er svært at sige i mørke, altså. Vagtcentralen Nordsjælland. Ja, det er en hvid varevogn. Det er ikke nok at gå efter. Ja, det er ikke hendes. Hun er ikke registreret bilejer. Det eneste, jeg har på hende, det er et fastsætnummer og så en adresse. Så informerer jeg vagthold. Ja. 여기서 손을 놓아버리지 않고 이벤의 집으로 전화를 거는 아스게르. Mathilde. 640. 그녀의 집엔 아직 어린 딸 마틸데와 갓난아기 올리베르만 남겨져 있습니다. Mor gik sammen med far. Sagde de noget om, hvor de skulle hen? Nej. Okay. Mathilde, har din far en hvid varevogn? Mathilde, hvad hedder din far? Michael. 따로 살고 있다는 이벤의 전남편 미카엘.
Er han gift med din mor? Ikke mere. 일단 그의 전화번호와 차량 번호를 알아냅니다. 508-502-04. Bare han har hjulpet mig med at huske det, jeg må ikke skrive det ned. Registreringsnummer, perfekt. 그런데 갑자기 울음을 터뜨리는 마틸데. Mathilde, du skal ikke græde, det skal nok gå, ikke? Hver gang jeg var ramt af mor, så gik jeg op til Oliver og skreg. Og så tog han mor og fat i mors hår, tog han kniven. Så gik det noget med mor. Ja. Men der er ikke nogen, der kommer til at slå din mor ihjel. Okay? Mathilde, jeg er fra politiet. Kender du til politiet? 아무래도 남편 미카엘이 아내 이벤을 납치해 어딘가로 이동 중인 상황인 듯 보이는데요. Så jeg skal nok finde din mor, og så får jeg en hjem til dig og din bror. Okay? Hvis der er noget som helst, så ringer du 112. 112. Ved du hvad? Så løber jeg igen, ikke? Jeg er bange for at være alene. Kan du ikke gå ind til din bror? 일단 아스게르는 집으로 경찰에 보내겠다는 말로 안심시키고 마틸데와 통화를 종료합니다. Far, gå ind til din bror. Farvel. Hej. 이때 미카엘의 폭행 전과를 확인하고 그를 범인으로 확신하는 아스게르. Vagtcentralen Nordsjælland. Det er Aske 112, så har jeg nummerpladen. ZT 55 803. Ja, det er faren til hendes børn, Michael Berg, der har en. Og han har voldsdom på sig, så vi kender ham. Ja, jeg må få pladen ud. Prøv at høre, jo hurtigere jeg får pladen ud, jo mere sandsynligt er det, hvornår at finde dem, ikke? Det jeg tænkte på, det var, om man ikke Nej, skulle ved du hvad, nu skal sende jeg nogen... fortælle dig noget her. Farvel. Hey, forresten. 마음은 알겠지만 그의 역할은 여기까지입니다. Hvad skal du? Jeg går ind i toren. 결국 지인에게 도움을 요청하는 아스게르. Forstyrrer jeg? Det ved jeg sgu ikke. Går det godt derovre? Nej, det er faldet lidt til ro. Kan du sende 2 gutter ud til Strandløsvej 12 på Amager? Det er lidt en haster. 하지만 관할이 다르기 때문에 이건 절차를 무시하는 일입니다. Han bor alene, så det ved jeg ikke, men ellers må I bare bryde ind. Kommer Så hjem. stopper du. Det er ikke din opgave, det her. Er det her noget med i morgen? Jeg har det fint. Jeg prøver bare at gøre mit job. Du vil ikke have, at jeg sætter dig sammen med en ny psykolog? Jeg har det fint, siger jeg. Jeg har det fint. 사실 아스게르는 그 사건 이후에 정신과 치료까지 받고 있으며 Så hilser du lige Patricia mange gange for mig. Ja, hun er flyttet. 아내와도 이미 헤어진 상태입니다. 그럼에도 포기하지 않고 오히려 더 적극적으로 나서는 아스게르. 결국 미카엘에게 직접 전화를 겁니다. Hallo, er det Michael? Der du taler med Asger Holm fra Københavns Politi. Ved du, hvor Iben er? Nej. Jeg kunne ikke få dig til at køre over til Mathilde og Oliver, vel? Det kan jeg ikke lige nu. Michael, jeg ved, du sammen med Iben. Hvor er du på vej hen? Var det i Vestre, du sad? Jamen, jeg kan se, at du har siddet inde et par gange. Vil du gerne ind og sidde igen? Fuck! Det er Michael. Læg en besked. 단순히 사명감이 그를 이렇게 고통스럽게 하는 걸까요? 그는 예전 동료에게 전화를 걸어 이벤의 집으로 가주길 부탁합니다. Er alt, som det skal være? Jeg er på stationen. Jeg har lige fået fri. Okay, er du i bil? Ja. Okay, du skal køre ud på en adresse på Amager for mig. Ja. Har du drukket? Du drikker ikke, Rashid. Du skal vidne for mig i morgen. Jeg ved det. Jeg ved det. Bare... Det er bare hvad? Jeg er bare bange for, at vi ikke klarer den, okay? Tænk nu, hvis jeg siger noget, der ikke matcher det, vi ser under afhøringen. Efter i morgen, så er det der overstået. Ikke også? Jo. Vi holder os til planen, ikke? Ja, selvfølgelig. Hvad er det, jeg skal? Jeg fortæller dig, når du kommer ud. Strandløsvej 12 på Amager, hvor en Michael Berg. Kør forsigtigt, og lige så hurtigt du kan. Jeg skynder mig.
Der er en, der vil tale med dig. En lille pige. 한편 이때 마틸데에게 전화가 걸려오고 동시에 집에 경찰이 도착하는데요. Mathilde? Der er nogen udenfor. Mathilde, du skal gå ind og åbne for dem, ikke? Ja. Nu skal du bare lige åbne for betjenten, og så giver du telefonen til en af betjentene. Team Andersen, Nordsjællands politi. Ja, Asger Holm, 112 Øst. Mathilde, hun... Mathilde, hvad er det? Har du slået dig, Mathilde? Det er ikke mit. Jeg ved det ikke, men hun har blod på hænderne og på trøjen. Og hendes lillebror, Oliver. Gå ind til ham. Hvor siger du, han er? Det ved jeg ikke. Kig dig omkring, for fanden. Det er køkkenet. Et soveværelse. Hey, her må det være. Kan du finde ham? Det er dødt, barnet. 놀랍게도 아이는 아주 끔찍한 상태로 이미 살해당한 뒤 Tjek, om han trækker vejret. Har du tjekket? Han er helt åben. Nej, du skal ikke komme ind. Du skal ikke ind. 그런 줄도 모르고 마틸데에게 동생과 있으라고 했던 아스게르는 아주 큰 죄책감에 휩싸이고 맙니다. Asger, nattevagten er her. Vi er fri. Jamen, held og lykke med i morgen. 분노를 억누르고 미카엘에게 전화를 거는 아스게르. Du skal ikke ringe til Jeg mig. ved, hvad du har gjort med Oliver. Du skal ikke ringe igen. Mathilde har også set, hvad du har gjort. Hun skulle ikke gå derind. Ja, men det gjorde hun, og nu sidder hun med Olivers blod ud over tøjet. Stans vognen, fortæl mig, hvor jeg er, så sender jeg en bil. Hvis jeg gør det, ja, hvad vil der så ske? Du kommer ind og sidder. Det går ikke. Det går ikke. Du er et offer. Du skulle ikke noget offer, Michael. Fucking cool for panden! Kan du fatte det? 이때 이벤의 집에 도착한 동료. Hey Asger, jeg holder på Strandløsvej. Det ser ikke ud som, der er nogen hjemme. Lyset er slukket, og der er heller ikke nogen bil. Ham, der bor her, han hedder Michael Berg. Han har slået sin søn ihjel. Han har skåret ham op. Så må du få den her opgave af Alarmcentralen. Ja, selvfølgelig har du det. Hallo? Jamen, døren står åben. Jeg må have haft travlt. Det er godt nok tomt, det hus her. 그렇게 집안 수색을 부탁하고는 이벤에게 직접 전화를 거는 아스게르. Iben, nu skal du høre godt efter. Er det Mathilde? Iben, har du sele på? Tag din sele på. Ja. Godt. Træk i håndbremsen. Alt, hvad du kan. 여전히 그에게서 벗어나지 못한 이벤. Er du bag i varevognen? Ja. Jeg vil ikke være bruden. Jeg Ikke? vil ikke være bruden. Iben? Du er nødt til at hjælpe mig. Jeg vil bare tilbage til Tilde og Oliver. 그나마 뒷자리로 옮겨져 이제 대화는 할 수 있게 되었는데요. Ja. De skal ikke være alene. Du er nødt til at finde noget at forsvare dig med. Jeg dør. Nej, du gør ej. Prøv at høre. Iben? 그러다 마침내 충격적인 진실이 밝혀집니다. Så lige så Han snart han forstår åbner... mig ikke. Nej, Iben? Oliver, han har det fint. Iben, hvad snakker du om? Slangerne. Slangeren? Han havde så ondt jo. Han skreg, fordi han havde slanger i maven. Jeg tog dem jo bare ud. Var det dig? Han har det fint, ikke? Okay, vi tager det helt 그러니까 이벤이 말한 뱀은 창자를 일컫는 것으로 아마도 아이가 복통을 호소했던 것으로 보이는데 그런 뱀을 꺼냈다는 말이 얼마나 끔찍한 의미인지 알 수 있습니다.
Og nu skal du høre. Hun har været indlagt på Psykiatrisk Center Nordsjælland i Helsingør. Psykiatrisk Center Nordsjælland. Hun vil ikke være buret inde. 즉 이벤은 정신질환자였고 미카엘은 딸이라도 살리기 위해 정신병원에 가고 있던 것. 그리고 마틸데가 봤다는 칼은 그저 이벤이 들고 있던 것을 빼앗은 걸로 보입니다. Michael, er du ved Psykiatrisk Center Nordsjælland? Hvor er Iben? Jeg ved det ikke. Jeg tror, hun slår mig ned. Hvorfor sagde du ikke noget? Der er ikke nogen, der hjælper her. Jeg har prøvet. Jeg prøver at hjælpe. Min dreng er død! Jeg sagde, hun ikke skulle gå derind. Hvad med Iben? Jeg ved ikke, hvor hun er. Hun ved ikke engang selv, hvad det er, hun har gjort. Hun tror, hun hjalp Oliver. Men... Hallo? Hej, Rashid. Jamen, hvad skulle han med hende deroppe? Bare tag hjem, Rashid. Tak for hjælpen, Marker. Men så ses vi i morgen, ikke? Du skal ikke lyve i morgen, hvis du ikke har lyst. 한편 그 사건은 과잉 진압으로 총을 쏴 사람이 죽은 사건인데요. Det er mig, der er anklaget. Jeg har fucking løjet for din skyld, mand. Jeg skulle ikke bare lave op på mit udsagn. 아스게르와 동료는 정당방위를 주장해 무죄를 받으려 했지만 이번 일로 인해 뭔가 심경의 변화가 생긴 듯 보입니다. Asger? Ja. Hun siger, at I har talt sammen før. Hun hedder Iben. Siger du der noget? Jamen, jeg tager den derinde. Asger sover. Er det dig, Asger? Ja. Jeg har slået Oliver ihjel, har jeg ikke? 자신이 무슨 짓을 했는지 깨닫고는 스스로 목숨을 끊기로 결심한 이벤. Jeg har slået ham ihjel, har jeg ikke? Iben, du mente det ikke. Det lyder som om, der er biler tæt på dig, er det rigtigt? De er langt nede. Står du på en bro? Jeg hopper nu. Nej. 그것만은 어떻게든 막으려 하는 아스게르. Vil du ikke sige til dem, at det ikke var med vilje? Det ved jeg godt. Jeg vil bare gerne hjælpe dig. Vi vil gerne alle sammen bare hjælpe dig. Det hele er min fejl. Det er min skyld, du står på den bro. Iben, hører du? Jeg har dræbt en mand. Ung fyr. Dreng næsten, 19 år. Han har gjort noget meget slemt, men skulle ikke have gjort det. Og jeg har sagt til alle, det var selvforsvar, det var det ikke. Og jeg har dræbt. Og jeg vil fjerne noget. Jeg ved det ikke. Noget dårligt. 정신이 나간 상태에서 아들을 죽인 이벤과 정당방위 뒤에 숨어 사람을 죽인 아스게르. Men Iben, jeg vidste, hvad jeg gjorde. Det var en ulykke. 그는 지금 사람들 앞에서 자신의 죄를 자백하고 있는 것이나 다름없습니다. Jeg elsker dig, Iben. Det gør Michael også. Asger, Ja. du er et godt menneske. Iben! Vagtcentralen Nordsjælland? Det er Asger. Ja, jamen, vi har hende. Hun kom ned. I har hende? Ja, godt arbejde, Asger. 그렇게 그야말로 스스로에게 유죄를 선고한 아스게르의 모습으로 영화는 끝이 납니다. 한정된 공간에서 오로지 청각에만 의존하게 만들어 관객들에게 극강의 몰입도를 선사하는 작품으로 이런 스타일을 좋아하신다면 풀버전 추천드립니다.